Lækkert. Nå, Penny, vil du være sød at demonstrere, hvordan man bruger stangen? Selvfølgelig, Sam. Først tager man fat i den med begge hænder og trækker sig helt ind til den. Det vidste jeg godt. Så lægger man sit ben meget stramt omkring den, og så glider man ned. Wow! Min tur! Det tror jeg ikke, Norman. Vi skal ikke have nogen uheld i dag. Nå, lad os tage hen og se brandmajor Steeles kontor. Og vi tager trapperne. Kom så, pionerer. En brandmand skal kunne mange forskellige ting. Køre en brandbil, for eksempel. En vær kan da finde ud af at køre en brandbil. Du kan ikke. De vil ikke engang lade dig glide ned ad stangen. Jeg vil vædde på, at jeg kunne køre Jupiter. Okay, Norman. Bevis det. Det er i orden. Nå, hvor kan jeg gemme min tærte, så Norman Price ikke kan finde den? Nå ja, oven på Jupiter. Der ser han den aldrig. Der er fri bane. Hop ind, Derek. Skynd dig. Nå, se, jeg kører. Det der er ikke at køre, Norman. Jo, det er. Ups. Se selv. Sådan der. Nu kører jeg. Se, ligesom i mit spil. Jeg håber faktisk, du kan køre en brandbil, Norman. Hvorfor? Fordi vi begynder at trille. Hvad? Men det vigtigste for en god brandmand er at være opmærksom. Man bliver nødt til at have øjnene på stilke og være yderst overvågen hele tiden. Hjælp! Hvordan ruller man dog vinduet ned? Sid stille. Du kommer til at ramme speederen. Hvad det? Den du lige har sparket til. Norman har virkelig set frem til sin dag på brandstationen. Han tror, at han måske en dag skal være brandmand. Tænk engang, min Norman, en brandmand. Jeg ville blive så stolt. Se, der kommer han jo bag rattet i en brandbil. Norman, kør en brandbil. Du vilde. Jeg må hellere ringe til brandmand Sam. Sådan der. Den er der næsten. Elvis, Penny, kom og se en gang. Det er alle tider sammen. Jeg elsker duften af tydende pol. Nej. Undskyld, Sam. Snibbold efter dig! Hvorfor skulle jeg dog stå stille, hvis du vil skyde en snibbold efter mig? Du kan ikke ramme mig indenfor! Jeg tror heller, vi må ringe til brandmand Sam! Sådan der! Så virker det igen! Han bliver varm som en sauna på ingen tid! Glimrende arbejde, Mike! En nødsituation! En brand er brudt ud i Flots hus. Det brænder i Flots hus. Vel, Elit, det er jo mit hus. Vent på mig. Bare rolig, Mandy. Bare I alle er i god behold. Luk ned på gassen, Elvis.
Hvad skete der? Hvad havde I i ovnen? Normans mors tørklæde. Åh, jeg tror måske, det har fået lidt for meget. Jeg får så meget ballade. Intet nyt under solen, Norman. Jeg tror, du må købe dig et nyt tørklæde, Dillis. Norman, jeg fatter ikke, at du har ødelagt mit bedste tørklæde. Undskyld, mor. Men der findes en måde, du kan gøre det godt på igen. Gør der? Jeg vil gerne have dig til at lave noget andet i sneen. Hvad? En ny snemand? Nej, en sti ned ad vejen, så Trevor... jeg mener, mine kunder vil holde op med at skøjte forvildet rundt. God idé, Dillis. Elvis, du er under skrivebordet. Det var hurtigt. Åh, jeg gjorde det for lidt. Ja, nå, min tur igen. Ja, jeg tænkte bare på, chef, om jeg kunne få lov til at prøve. Ja, selvfølgelig sammen. Det kan du vel. Okay, Elvis, er jeg afsted med dig? Jeg har tænkt mig at finde et rigtig godt sted at skjule mig denne gang sammen. Jeg håber, at vi finder noget mere spændende at tage billeder af heroppe. Der var ikke noget interessant i Ponty Pandy. Jeg tror ikke, vi skal gå for langt væk. Det ser ud til, at det begynder at sne igen. Vær nu ikke en tøsedreng, James. Det bliver... Wow! Se lige de fodspor! Det er sikkert nippers, tror jeg. Men de er kæmpe! De er alt for store til en hund. Jeg vil vædde på, at de lavede en isbjørn. Kom, James! Det tror jeg altså ikke, Sara. I min bog står der, at... Åh, Sara! Vent! Der! Jeg fandt dig, Elvis. Vi kan se dig oppe i træningstårnet, cirka halvvejs oppe. Ikke allerede! Det sneer igen. Jeg synes, vi skal gå tilbage nu, Sara. Jeg fryser. Den kan ikke være så langt væk nu. Lad os bare gå en smule længere. Kom nu, Sara. Det er begyndt at sne. Jeg vil gerne hjem. Men jeg vil virkelig gerne tage billedet af en isbjørn. Jeg vil vinde den konkurrence. Der er ikke nogen isbjørn, Sara. Og jeg har ikke lyst til at fare vild. Vent! Se! Lad os søge ly i den hule der, indtil det holder op med at sne, så kan vi gå hjem. Okay, Sara. Men kun fordi jeg virkelig fryser i alt den sne. Hej, skat. Hvor er Sara og James? De er stadig ude med kameraet. Jeg bliver en smule bekymret. Det er alt sammen din skyld. Jeg fryser. Men jeg vil så gerne tage et billede af en isbjørn. Hvor mange gange skal jeg sige det, Sara? Der er ikke nogen isbjørn i Ponty Pandy. James? Jeg tror, isbjørnen kommer ind i hulen. Men hvordan? Hvad? Det kan ikke passe. Det kan det. Jeg tror, du har ret, Sara. Halløj der, I to. Bind den anden ende af det her reb fast til den flydende anløbsbro. Okay, så. Bare rolig alle sammen. Brandmand Sam skal nok hælde jer ind til land. Merkur er ikke kraftfuld nok. Der må være noget, der forhindrer anløbsbroen i at flytte sig. Elvis, hold fast i det her. Jeg dykker ned i vandet. Nej, hold Penny. Det er bare alt.
Er du klar, Sam? Vi er i sikkerhed. Men hvor er Penny? Vi har ikke brug for samarbejdsøvelser. Vi arbejder rigtig godt sammen i forvejen. Hvor er vi bare seje? Mor, jeg fik slet ikke set uhyret. Jeg er sikker på, at Sara kan fortælle os alt om det. Jeg så faktisk ikke uhyret. Jeg lod bare som om. Men Sara, du gjorde jo folk bange og udsatte dem for fare. Det ved jeg, onkel Sam. Undskyld. Jeg finder aldrig mere på historier. Men Sara, hvorfor sagde du dog sådan noget? Jeg vil gerne have, at du fik passagerer ombord på dit tog, bedstefar. Bare rolig, Sara. Jeg havde helt glemt, hvor smukke bjergene er. Jeg skal nok komme tilbage og tage en tur med Gareths tog. Også jeg. Og mig. Og os. Nå, Gareth, det ser vist ud som om, at du får meget travlt, hva'? Og jeg har fået en brandalarm, ligesom du sagde, Sam. Alle tiders. Nu tester vi bare lige, at den virker. Det lyder helt rigtigt. Ja, du har virkelig bestået sikkerhedsinspektionen med glans, Mike. Godt klaret. Skønt. Nu sætter jeg en kedel over, så kan vi få en dejlig kop te for at fejre det. Gad videre, man lægger mærke til det. Fridlinson! Hvorfor sidder du bare der? Hvad foregår der? Og hvor er min te? Nu skal du høre, chef. Hvorfor sidder den stol fast på dig, Fridlinson? Jeg reparerede dit særlige krus. Jeg må have brugt for meget lim. Du store sandkage. Det ser ud som om, jeg må trække dig fri. Klar? Det nytter ikke. Den sidder fast. Der er jo lim bag på den her stol. Nu sidder jeg også fast. Tossede knægt. I, hvor er det altså spændende. Så spændende er det da ikke. Jeg har tit kørt med tog. Norman. Nå, men vi glæder os i hvert fald. Gør vi ikke, Mandy? Jo, mor. Se, nu kommer herr Griffiths. Stig ombord, de damer. Og Norman. Kom så, Nimmer. Du kan vente i haven, indtil jeg kommer tilbage. Termokande. Jeg har glemt den indenfor. Bremsen er trukket. Det tager kun lige et øjeblik. Hvad i himlens navn? Nej, stop! Kom tilbage! Hurtigere, Crittenton. Jeg kan høre, det er en nødsituation. Vi må hen til kontoret. Min tå. Sid ikke bare der og glo, Crittenton. Riv sedlen af og læs, hvad der står. Nej. Hvad? Det er Gareth oppe fra togstationen. Ponty-panty-klatreren er kørt uden ham, og der er en togvogn, som er helt fyldt op med passagerer. Mikrofonen hurtigt. Hold den op foran min mund. Tom, vi har en alvorlig nødsituation med et løbsk tog. Mød hinanden på stationen omgående. Jeg gentager omgående. Sådan. Endelig fri. Og så retur til stationen. Jeg glæder mig ikke til at vaske Jupiter og Venus sammen. De er mere snavsede end nogensinde før. Er du nede nu, Mus? Ikke helt. Men der er ikke mere ræb. Nej! Kan vi trække ham op igen?
Han er lidt for tung til det. Han sidder fast. Vi har brug for brandmand Sam. Mus, har du et nødblus? Ja. Det er i min rygsæk. Jeg prøver at se om... Ja, jeg har det! Hvis du kan tænde nødblusset, så vil nogen se det og redde os! Pas på, alle sammen! Her kommer de! Se! En nødblus ude ved fyrtårnet. Der må være noget galt. Jeg må hellere ringe til brandmand Sam. Et nødblus er set. Afsendt fra fyrtårnet. Sam! Tom har lige set et nødblus ude fra fyrtårnet. Der er nogen, der er i vanskeligheder. Vi er på vej, brandmajor Stil. Se! Der kommer brandmand Sam! Han er ret højt oppe. Hold fast deroppe, mus! Vi får dig ned så hurtigt som muligt. Tom, kom ind, Tom. Jeg skal bruge dobbeltselen. Det er modtaget sammen. Ja, høj. Elvis, du og Penny tager den her og puster den op under mus. Den klarer vi så. Se, det er Tom Thomas. Man kan se nogle utrolige ting fra toppen af et fyrtårn. Så er vi i sikkerhed, Penny. Kan du lukke de andre ned? Det modtager sammen. Tro ikke, at jeg ikke ved, at alt den her ballade skyldes, at du prøvede at slippe for at vaske Mikes bil, Norman Price. Det er jeg ked af, mor. Og jeg er også ked af alt det besvær, jeg har givet brandmand sammen. Bare rolig, Norman. Jeg skal nok finde på en måde, hvor du kan gøre det godt igen. Du Mille, det går ikke af. Elvis, det lægger ingen mærke til. Du store brandmand! Hvad er det for en frygtelig stor grise, Jupiter har fået der? Jeg ramte den med min skruenøgle, chef. Det er uheld. Jeg forsøger at få det væk, men jeg vil have, at den er perfekt. Ligesom det nye damplokomotiv. Det skal nok gå, Crittenton. Jupiter er en brandbil. Hun kan ikke undgå at få nogle knups. Jeg tror, at I alle sammen med mig vil bifalde Pontypantys pragtfulde, nye, meget skinnende damplokomotiv. Du, Mille. Fortvivl ikke, Jupiter. Du kommer også til at se skinnende og strålende ud. Jeg giver dig bare en lille smule maling. Nej! Jupiter! Nu kom jeg ved uheld til at bruge den gule. Nu har du også fået en malingplet. Sådan der. Ikke plet. Hvordan går det med jer to? Næsten færdig, bedstefar. Alle tider. Det var ikke længe før de første passagerer ankommer. Den er varm og tæt og klar til start. Nej. Noget af pynten der er faldet ned. Jeg siger det til bedstefar. Nej, vi kan klare det. Du holder stigen. Jeg kan ikke nå. Jeg må højere op. Forsigtig, James. James! Sådan der, James. Jeg er ked af det, bedstefar. Jeg skulle have bedt om din hjælp. Bare rolig, James. Du bliver her. Jeg ordner det. Jeg er virkelig ked af det, Jupiter. Den glimrende nye tilføjelse til vores køretøjer i Pontypandy. Jeg tror ikke, glimrende slår til sammen. Hvad med storslået? Eller overordentligt strålende? Jeg har det. Rigtigt majestætiske. Mange tak. Jeg synes, de ord måske en smule for pompøse for mig, chef. Jeg ved ikke engang, hvad de ord betyder. Men hør ikke på dem, Jupiter. Sam, tror du måske, at du kunne øve din tale et andet sted, hvor Jupiter ikke kan høre dig? Undskyld, Elvis, selvfølgelig. Men jeg er sikker på, at Jupiter ved, hvor vigtig vi synes, hun er.
Jeg får det af, Jupiter. Bare rolig. Ja, så kommer de alle sammen. Nå, chef. Der bliver alligevel ikke så travlt, som vi troede i dag. Nej, Sam. Vi har endda tid til at tage os en kop te. Nå, det fik jeg vist sagt lidt for hurtigt. Åh, flere problemer på Charlies båd, og Neptun er drevet væk. Jamen dog. Sam, tag Merkur og bomben med ned til kajen. Så kontakter jeg Tom Thomas og beder ham om at møde dig der med helikopteren. Javel. Jeg vidste, at Norman Price på havet ville betyde en travl dag. Kommer vi til at synke, mor? Nej, Norman. Brandmand Sam vil redde os. Det var altså ikke mig! Benny, Elvis, begynd at pumpe vand ud af båden. Jeg henter Neptun. Gudskelov, du kom. Det var lige rette tid. Jeg er bare glad for, at I alle er okay. Alle ombord. Kom med Andy. Dig først. Og så dig, Norman. Og dig, Dillis. Penny, din tur. Elvis, kan du blive ved med at pumpe, indtil vi når kajen? Hej, hej, kaptajn. Brandmajor Steel, alle er i sikkerhed, og vi er på vej ind nu. Norman Price, jeg havde en snigende mistanke om, at du ville lave ulykker derude i dag. Men det var ikke mig! Nej, det var mig. Jeg er så ked af det. Nej, Dillis, du mener, det var ikke Norman? Jeg ville bare redde min Norman med at fange en fisk. Det var ikke Norman, der. Undskyld, Norman. Jeg fangede ikke engang en fisk, så nu får jeg ikke mit fiskebadge. Bare rolig, Norman. Så snart min båd er repareret, kan du komme med ud igen. Hurra! Og denne gang lader vi din mor blive hjemme. Brems forsigtigt. Hold retningen. Mus, ti stille. Jeg kender de her veje som min egen buksen. Trevor, pas på! Jeg er uskatte. Det var godt. Hvad skal vi nu gøre? Jeg ringer efter hjælp. Der er intet signal. Nu skal I høre, folkens. Jeg er ekspert i, hvordan man overlever i kulden. Hørte du det, Trevor? Vi klarer den, hvis mus tager over. Vi har ikke brug for mus, Dillis. Det eneste, vi har brug for er... Hvis det er koldt og pladsen er trang, er der intet bedre end en glad lille sang. En sang får os ikke væk herfra. Vi har brug for handling. Og handling er mit mellemnavn, ikke? Nå, jeg troede, at du hed Farley til mellemnavn. Stop det der, Trevor. Mus ved nok bedst. Kolde fødder. En dæble. Sikke en dag. Ind med jer. Og vær så stille. Der er ikke andet at gøre. Jeg må gå ud og hente hjælp. Men man skal altså blive ved køretøjet efter et uheld. Bare rolig, Trevor. Jeg er ekspert i arktisk overlevelse. Jeg kommer med redningsmandskabet lige om lidt. Han er så modig. Han ved vist, hvad man skal gøre. Jeg ved også, hvad man skal gøre. Gør du? Hvad skal vi gøre? Vi skal gå ud for at tænde et bål. Ja, så kan vi nemlig holde varmen. Et bål?
Sejt! I skal samle alt det, I tror, der kan brænde. Hvad med de her afstivere fra sædet? Oh, genialt! Din ukulele? Nej, ikke Marjorie. Marjorie bliver her hos mig. Jeg tror, vi har nok nu. Artig for. Jeg sagde jo, at I skulle... Elvis, hvad laver de her? Nå, Sam, Penny, jeg lovede Norman, at jeg ville passe på dem. Jamen, du kan jo ikke holde for herinde, Elvis. Hvad vil brandmajor Steele ikke sige? Hvad skal jeg dog gøre? Charlie Jones' båd synker. Det er din bror Sam. Han er ude på havet, og han er i problemer. Kom så, Elvis. Så rykker vi. Jeg håber, at Sam snart kommer. Der er han! Der! Ja! Sam, hvor er jeg glad for at se dig! Hvad er der sket? Jeg fik en stim med fisk i nettet, Sam! Den største fangst nogensinde! Og så satte spillet sig fast. Men lige nu, der skal vi bare koncentrere os om at få alle i sikkerhed inde på land. Det er modtaget. Kom så, folkens! Stop det der, mor. Det er altså pinligt. Jeg er glad for, at alle er okay. Men jeg vil bare sådan ønske, at jeg kunne have landet de fisk. Skal vi ikke hente fiskene sammen, Charlie? Faktisk et godt hold. Du er verdens allerbedste fiskerfar. Du er muligvis god til at fiske, Charlie. Men du har stadig ikke repareret den vandhane. Ups. Jeg havde glemt vandhanen. Kom så. Jeg hjælper dig. Hurra! Yeah! Juhu, hvor er det spændende. Kom ind, mor. Hvad hvis jeg bare ikke er særlig god til at reparere ting, Penny? Jeg klarede mig ikke så godt hjemme på brandstationen. Hvis du husker på, hvad Sam sagde, og bevarer roen, så er jeg sikker på, at du vil klare det fint, Elvis. Okay, Penny. Jeg vil prøve. Du kan starte med en opgave, der er meget vigtig, men meget enkel. Enkel? Det er godt. Den her boremaskine bruges til at stramme og løsne bolde. Venstre løsner, højre strammer. Disse tre bolde holder motoren fast på Neptun. Du skal bare sørge for, at de er strammet godt. Kan du klare det? Helt sikkert, Penny. Det er let. Venstre løst, højre stramt, og så er hovedet på sømmet ramt. Du, Mille, det ser ikke rigtigt ud. Hun sejler meget hurtigt. Det må være virkelig blæsende derude. Åh, nej! Hun har tabt sejlet. Hvor blev hun af? Måske sejlede hun om bag fyrtårnet. Eller måske blæst vinden hen væk. Far, kan du sejle ud og hente hende i din fiskebåd? Nej, Sara. Vi må hellere ringe til min bror. Ring til brandmand Sam.
Mandy flot savnes på havet. Pige savnes på havet. Gentag. Pige savnes på havet. Jeg ringer til Penny og får hende til at søsætte den tun med det samme. Og jeg tager Venus og sætter kurs mod kaj. Javel. Hvor blev hun sidst set? Nu er der to løse bolde. Lad mig se. Venstre er løst, og højre er stramt. Og så er hovedet på sømmet ramt. Ja, ja, prøv her. Ja. Stop! Stop! Penny, kan du forklare mig det en gang til? Vi har ikke tid, Elvis. Mandy er i problemer. Lad os komme i søen. Men du godeste. Kom, Elvis. Vi må afsted. Nå, nu skal vi afsted. Hvor må Mandy er henne? Mandy? Mandy Flot? Hun sagde, hun ville bestige Pondipandibjerget, frøken Shen. Måske har hun klatret derop? Nej. Jeg må hellere ringe efter brandmand Sam. Jeg kører hjem til Pondipandi og henter ham. Mandy Flot er blevet væk et sted på Pondipandibjerget. Mandy Flot er blevet væk et sted på Pondipandibjerget. Vi har et barn, der er forsvundet på Pontipandibjerget, Tom. Det er modtaget. Jeg har ikke fundet hende endnu, Sam. Bare rolig. Vi skal nok få jer ned derfra. Jeg har fundet dem på nordsiden, Tom. Jeg er på vej. Sænk dobbeltselen ned, Tom. Vi ses nede i dalen, Sam. Sådan der, Mandy. Nu er du sikkerhed. Men jeg synes ikke, at du skal bestige bjerget på egen hånd igen. Der er meget farligt heroppe i bjergene. Undskyld, Sam. Jeg vil bare enormt gerne bestige Pontipandibjerget. Du skal nok træne en hel del inden næste forsøg. Det ved jeg, Sam. Men bare rolig, Mandy. Du skal nok komme derop en dag. Og jeg underviser dig gerne, når du har tid og lyst. Det lover jeg. Tak, Mus. Jeg er glad for, at alle er i sikkerhed. Jeg vil vædde på, at Moose var dagens helt og gjorde noget rigtig modigt igen. Nej, Elvis. Jeg kunne ikke redde Mandy. Jeg hjalp bare redderne. Brandmand Sam var dagens rigtige helt. Det ved jeg nu ikke, Mandy. fedt! Nu har jeg den første mission til min redningsbog. Det ser ud til, at belysningen fungerer helt perfekt. Danser, hvordan har synger, generatoren det? Så brandstationen gynger, vi danser... Chef! Sam! Du må ikke sådan snige dig ind på folk! Du sang Elvis' sang igen. Gjorde jeg det? Du ville! Jeg kan ikke få den fjollede melodi ud af hovedet! Hvis du spørger mig, chef, så har du en meget god sangstemme. Måske skulle du synge en sang i aften. Hvad? Nej! Nej! Dårlig idé, Sam. Jeg er bange for, at folk vil grine af mig, hvis de hører min kattejammer. Danser på en brandstation. Yeah, yeah. Nej, kølerslangen er gået i stykker. Det lader ikke til, at vi kommer nogen steder. Men hvad så med koncerten? Hvad med min store guitar? Måske kunne vi bære den? Det er en helt genial idé, Mike. Hvis vi går tværs hen over marken, vil vi være på kajen om ingen tid. Nej, kajen er den vej. Nej, det er helt sikkert den vej. Tro mig, jeg genkender den sky. Jeg siger dig, Penny. Brandmajor Steel har en virkelig god sangstemme. Tror du, han vil synge en sang til showet i aften? Ved du hvad?
Jeg tror, han er lidt bange for at synge på scenen. Virkelig? Nå, men nu skal du bare nyde koncerten. Jeg holder skansen. Jeg er sikker på, at jeg får en rolig nat. Jeg tror, vi er faret vild, Elvis. Vi er ikke faret vild. Kajen er den vej. Jamen, den her vej fører til klipperne. Nej, klipperne er ved de træer. Nej, jeg tror, du tager fejl, Elvis. Nej, jeg gør ej. Faktisk har jeg aldrig haft mere ret. Jeg ved præcis, hvor vi er. Se! Jeg sagde, at vi var lukket på vej mod klipperne. Undskyld mig! Jeg er virkelig langt ned. Men det skulle have startet for 100 år siden. Undskyld mig, brandmajor Steele, men har du set Elvis? Han er ikke kommet. Er Credence ikke kommet? Nej, hvis han ikke snart kommer, bliver vi nødt til at aflyse showet. Vi har ingen sanger. Jamen dog. Træk! Jeg træner jo! Jeg tror heller, vi må ringe til brandmand sammen. Mike Flot hænger ud over en klippe, klamrende til en kæmpe guitar. Og jeg troede, det her ville blive en stille aften. Tom, det er Sam. Jeg får brug for noget assistance. Det er modtaget. Hold ud, Mike. Sam er om et øjeblik. Jeg kan ikke holde fast meget længere, Elvis. Brandmand Sam er bedre end Billy Bob Blizzard. Hjælp! Hjælp! Mike, er du okay? Sam! Jeg har det fint, men jeg fryser. Jeg sænker et tæppe og en termoflaske med dejlig varm te ned til dig, så du kan holde dig varm, indtil vi kan få dig op igen. Penny, det er okay. Mike er uskat. Men han er faldet ned i et hul, så vi skal bruge Tom Thomas for at få ham op. Jeg kalder ham op med det samme. Tom Thomas er her nu. Du er oppe lige om et øjeblik, Mike. Jeg sænker selen ned nu, Sam. Det gør godt. Nå, nu skal vi ud og stoppe snowboard igen. Det snowboard der, Norman Price, det ligner mistænkeligt meget din mors strygebræt. Det bliver hun nok ikke alt for glad for. Det var hans idé. Nej, det var ej. Det var din. Nå, men ham, der fik idéen, hjalp mig med at redde Mark Flot. Det var min idé. Nej, det var ej. Det var min idé. Kom så, Mike. Lad os se at få dig hjem. Jeg er flot klaret, I to. Hvor er Mike? Vi kørte ham hjem. Han var meget underafkølet. Nå, jeg troede, han kom her for at reparere det sprængte vandrør. Det sprængte vandrør? Elvis, det havde jeg jo glemt alt om. Hvad? Bare rolig, chef. Jeg har styr på det hele. Brandmajor Steele, vi ses snart. Ja, på gensyn. Hej venner.
Det er et flot bål, du har gang i der, Moose. Hvad er du ved at tilberede? Noget, du har fanget ude i skoven? Faktisk, Gareth, er det nogle pølser, jeg har købt nede i Dillis butik. Vil I gøre mig selskab? Ja, tak som byder. Tak, Moose, men jeg må hellere komme i gang med inspektionen. Åh, nej! Jeg glemte min hat på togstationen. Åh, James! Sådan der, Bessie. Jo dog. Jeg skal nok få dig til at skinne igen. Hvad er det? Der er ikke noget at se her. Afsted med jer, så er I søde. Afsted med jer. Wow, det er en brandbil. På skinner. Ja, det er lige præcis, hvad hun er. Gode gamle Bessie. Min første brandbil. Uheldigvis ser hun ikke for godt ud lige nu. Hun har bare brug for lidt rengøring. Og en finjustering af motoren. Men efter det er jeg sikker på, at hun er god som ny. Vil I to give mig en hånd med? Sikke en fuldstændig fantastisk idé! Det var lækkert, Moose. Du har ret. Dennis pølser smager bedre, når de er stegt over åben ild. Har du mulighed for at tage mine tomme gasflasker med ned til Ponty Panty, så de kan blive fyldt op igen, Gareth? Ja, selvfølgelig. Vi kan læse dem op bagerst på toget. Sådan! Det er den. Det er en skam, der ikke er brug for den længere. Det her er de sidste. Hvad er i bjørnens navn? I dog. Nej. Jeg tror, vi har brug for brandmand Sam. Sam! Moses gasflaske er røget ind i bålet. Træd tilbage. Hvis der er gas i nogle af flaskerne, så kan det eksplodere. Jeg har en ildslukker inde i centret sammen. Den kan ikke klare den her brand, Moose. Vi er nødt til at køle flaskerne ned og hurtigt. Vi må kontakte stationen nu.